Hans Hansen, der har man her i det, så skal vi spille Voice Action. Det er en Creed version, og ja, hvis man skal spille den, så koster det noget, så jeg har lyst til at vise den. Så lad os bare begynde. Minus 1. Goddammit. Står der. It was lovely man. What? It was lovely man that she was so looking forward to eating has been stolen by Bartha the Troll. That's got that bark. What the? Whoosh. What the hell? Okay. Nå, lad os gå videre. Igen, det koster, hvis man skal spille et spil, så det giver ikke nogen mening at købe det. Nej, det ved jeg ikke. Det bestemmer jeg selv. Nå. Guided Louis, stage goal, flags. What the? What the? Det bliver en minus. Okay. What the? What the? Dude. Jump. Huh. So, did you try using the pickup? Maybe you could get up high. Okay. Being the pickup button. Oh, damn. Jeg kan blive, jeg kan fløje. What? Jeg er ude på dens hoved. What the hell? Nå. Jeg kan blive, jeg kan fløje. Det er som om hun tager skørtet af eller sådan noget. Nå. Nå, nå, nå. Kom nå. Kom nå. Jeg kan blive, jeg kan fløje. Jeg kan blive, jeg kan fløje. Så er du. Døg med dig. Den her pick-up button. Nå, det er ned. Hey dude, vil du gerne hoppe? Ha! Yay! Save point! The rig can enter vases by pressing the down button while on top of the vase. Entering vases teleports Yuri to where? Go and find out. What the? Dude. Seriously? Okay. Okay, I picked nothing, okay. Boom! Boom! What? Oh, shock. Huh. What the? Dude. Huh. Oh, shock. That's what it is. Dude, lad mig give mig sådan nogle chok der. Ja, yeah, whatever. Dammit. Dammit. Okay, okay, nu gør vi det. Lad os slutte. Ja, yeah, whatever. Sådan der. Død med dig. Vi tager ikke den vej mere. What up? Kom nu! Åh! Oh. Hvorfor? Er det som om hendes bukser eller sådan en skørt bliver ødelagt eller sådan noget? Nå. Men det der er de fejl. Ja, det. Use pick-up button to pick up bad guys and sprinklers. You might find them useful.
Ja, den er i hvert fald ikke useful. Nå! Det der, det snyder. Det snyder. What the hell? Okay. Nu tager vi det seriøst. Det er sådan sikkert sådan nogle smidige ting, der er så... Ja. Oh, damn. Kommandør af den. Sounds legit enough, midget. Okay, hvordan kan man samle det op, tænker jeg? Me. Whatever. Okay, let's do this. Ja, hej med dig. Hey, det er Kai. Nå. Åh, nu har jeg det. Jeg kan ikke gøre sådan her. Okay, det kunne jeg ikke. Fint nok, fint nok. Ja, jeg kom efter mig, jeg er ligeglad. What up? Yay! Jeg vandt! Jeg vandt! Wait, what? What? What the hell? Der er et eller andet galt der. Okay, jeg skal nok ikke røre den der så. Fint nok, fint nok. Yo, what up, baby? Ja, ja, kom her. Så kan jeg lige svare, ikke? Goddammit. Oh, nu har jeg det! Åh, hvorfor tænkte jeg ikke på det? Nu vinder jeg den her gang. Nu vinder jeg. Hold op. Nu vandt jeg, drenge og piger. Yay! What? Dude. Jeg troede, at den... Nå, det gik. Jeg tror faktisk, den virker. Det gør den bare ikke. Oh, nu har jeg det, tror jeg. Jamen, vi kan ikke pikke den op, kan vi? Nej. Jeg tror, vi dør. Kan man ikke? Jo. Oh. Okay, jeg ved, vi dør nu i hvert fald. Lol. Men det giver mig faktisk en god idé nu. Nu gør jeg det, helt sikkert, nu gør jeg det. Let's do this. Let's do this, baby. Ja! Okay. Okay, nu er jeg lidt bange for, at det ikke virker, men... Nej! What the hell? Okay. Jamen... Hvad skal vi så gøre? Okay, jeg har ingen idé lige nu. Jeg har ingen idé. Lad os prøve det her. Lul. Okay, jeg har ingen. Jo, måske en. Okay, en allersidste idé. Min aller sidste idé.
okay, jeg ved det ikke. Okay, det kommer længe ned i beskrivelsen i hvert fald, og det er ikke en fuld version, man kan spille med en crack eller sådan noget. Jeg ved ikke, du bestemmer selv. Nå, vi ses til næste gang. Peace!